så er der hjemmebiograf. Vi sidder her på første salen, hvor Svilla og Thomas har lavet hjemmebiograf. Vi spiser slik af og hygger med biograf. What is that? Oh shit, what? What is that? Hvad er det? Hvad? That is a mess. I want it cleaned up, boys. Den ser sjov ud. Sidder du med Carla? Og sikke med slik. I skal da ikke sige, at I kan noget slik. Vi har ikke noget slik. I har da masser af slik. Sidder du der og hygger dig? Var det de dumle, du fik af en sød fan? Det er sødt. Så vi her på første sal. Spørg far. Og hvis I gerne vil se mere til vores familie, så følg mig endelig på Instagram Smilende Sanne. Fordi jeg laver så mange ting på min Instagram Smilende Sanne. Jeg har link til min blog. Sætter altid billeder ind, og jeg har sådan en story på Instagram, hvor jeg også laver nogle videoklip, små videoklip. Så I er velkommen til at følge mig på min Instagram, Smilende Sanne, hvis I har lyst. Og ellers så håber jeg, I får en rigtig dejlig aften. Hej hej!